Og hvor de begynder at gå hen og så snakke om alle deres egenskaber. Og subhanallah, det er så smukt. Og når man læser den hadith, så bliver man virkelig klar over, hvor store personligheder de her de var. Og Fatima Zahra sallallahu var en, som udelukkende tænkte på andre mennesker. Imam Hassan al-Hassalam, han beretter, at han så sin mor hver fredag nat. Fra solnedgang til solopgang. Hele natten i bøn. Og hun sad, og hun lavede dua, og hun lavede dua, og hun lavede dua. Men kun for andre. Kun for andre. Imam Hassan siger, jeg hørte hende ikke en eneste gang nævne familien. Jeg hørte hende ikke en eneste gang nævne os. Så hun kunne lave dua for os. Men hun nævnte altid de andre. Så jeg spurgte hende, ja ummi. Hvorfor beder du altid for andre og ikke også for os? Hvortil Fatima Zahra sallallahu alaihi hun svarer, min søn, naboerne først, og derefter huset. Det er derfor Fatima Zahra, Sayyidat al-Nisa, Abi har ikke kun velsignet med en far som en profet. En mand som Amir al-Mu'minin, men også med 11 børn som imamer. Og hendes barnebarn, Imam Sajjad, Imam Zainul Abidin, har en bog ved navn Risalat al-Huquq. De ældre, de kender den sikkert, men de unge, vi har måske ikke det nødvendige kendskab til den. Jeg vil gerne bruge 5-7 minutter til at snakke om forældrenes rettigheder nu, hvor der er, mashallah, så mange unge, der er samlet her. Fordi vi kender ikke vores forældres værdi. Vi ved ikke, hvor meget vores forældre gør for os. Imam Sajjad, han siger omkring farens rettighed i sin bog. Og hvis der er nogen af jer, der ønsker at læse den her bog, I kan finde enhver tings rettighed over os, de ældres rettigheder over os, de børns rettigheder over os, de fremmedes rettigheder over os, vores familiers rettigheder over os, vores øjnes rettigheder over os, vores hænders rettigheder over os, hele samfundets rettigheder over os. Det hele kan vi læse i den her bog. Den hedder Risalat al-Huquq, og den er skrevet af Imam Zain al-Abidin al-Hassan. Hvis I søger på Google, alhamdulillah, så har vi alle sammen mobiler, og vi har alle sammen computer. Søg på Google. Det er en rigtig spændende bog. En rigtig, rigtig spændende bog. Men Imam Zain al-Abidin, han siger, hvad der vedrører faderens ret, så ved at han er din oprindelse. Og hvis ikke for ham, så havde du ikke været til. Så hvad end du siger i dig selv, så behær dig. Så ved at det er fra hans oprindelse, de velsignelser er. Det han mener, det er, at hvis din far havde ikke været der, så havde du heller ikke været der. Vi skal kende vores fars værdi. Og hvis der er noget, du ser i dig selv, som du godt kan lide, så ved at det er fra din far. Og han fortsætter, og han siger, så vær taknemmelig over for Allah for dette, og al magten tilhører Allah. 3 linjer om farens rettigheder. Lad os gå hen og så snakke om morens rettighed. Det er her, hvor det bliver meget spændende. Han siger, hvad der vedrører din moder, så ved, at hun bare der, hvor ingen kan klare at bære nogen. I første omgang, så snakker han om, mens vi er i morens mave. Og hun gav dig fra hjertets frugt, hvad ingen kan give nogen. Og beskyttede dig med sit syn og hørelse, af hendes hænder og hendes ben, og hendes hår og hud, med alle hendes kropsdele. Og hun var meget glad for at gøre det. I 9 måneder. Hun var glad og ivrig, udholdt skade og de smerter, og den tyngde, og den sorg, indtil Allah den almægtige fik dig ud og leverede dig til verden. Så bliver vi født, så kommer vi ind i den her verden. Han fortsætter og siger, og hun var ligeglad, hvis hun sultede, så længe du fik mad. Og hun var ligeglad, om hun var nøgen, så længe du havde tøj. At hun var tørstig, så længe du drak. At hun var i den brændende sol, så længe du lå i skyggen. At hun havde det elendigt, så længe du havde det godt. At hun var søvnløs, så længe du fik din søvn. Og hendes underliv var din bolig, og hendes skød var dit sæd. Og hendes bryst var din levering at drikke, og hendes sjæl var din fort. Hun beskyttede dig fra varmen og kulden i denne verden, så bør du takke hende for alt dette. Og læg mærke til, du vil ikke være i stand til at vise din taknemmelighed uden Guds hjælp. En mor er en, som vil sulte ihjel, så længe barnet kan få noget at drikke. Eller få noget mad. Hun vil tørste ihjel, så længe barnet kan få noget at drikke. Hun er en, der vil dø i varme, så længe vi kan få i skygge. Hun vil fryse ihjel i kulden, så længe vi kan holde varmen. Er vi alle sammen enige? Alle der er enige, reciterer en højt salawat. Imam Sajjad alaihissalam siger, at vi vil ikke kunne betale vores mor tilbage, medmindre Allah subhanahu wa ta'ala hjælper os. Og vi beder Allah subhanahu wa ta'ala.
Behag i den her aften. Behag Imam Hussein. At vi inshallah får tawfiq til, at vi tager tilbage på vores mor. Lad os gå lidt videre. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koranen i surah Al-Isra, ayah 23. Han siger, og behandle dem godt, med reference til forældrene. Behandle dem godt selv, når de når en gammel alder. For eksempel, at de bliver for meget, de bliver for irriterende. Så ikke sige så meget som uff til dem. Og afvis dem ikke, men tale nådigt og sødt til dem. Selv hvis din far han slår dig, lad være med at sige uff til ham. Sig, må Allah subhanahu wa ta'ala retlede dig. Selv hvis de bliver irriterende, og de bliver for meget for dig, og de bliver for krævende, så lad være med at sige så meget som uff til dem. Vi kender det alle sammen. Alle de unge kender det i hvert fald. Vi er lige kommet hjem fra skolen, vi er selv træt, og så kommer faren hjem, og han siger, بچه برای کم او بیار چرا ما همیشه ما کارمونو ها یا سرنان ششته مثلا میگه کسی برو بچه کسی قاشق بیار چرا خودش مننی امام صادق علیه السلام han siger at فلا تقل لهما at som nævnes i denne ayah er den laveste form for ulydighed overfor forældre. Det er det værste vi kan sige til vores forældre. Når vi siger til en mor, så tænker moren på de 9 måneder, hun har båret rundt på os i hendes mave. 9 måneder, der har hun gået rundt på os. Hver evig eneste sekund, hver evig eneste minut, hver evig eneste time, hver evig eneste dag, og hver evig eneste måned, uden at sige så meget som Hun tænker på de utallige år, hun har været vågen om natten. Hun har grædt, når vi har grædt. Hun har været glad, når vi har været glade. Hvis vi har været ude og spille fodbold, vi har slået vores fod, så vi kom der, hvor vi er grædt foran vores mor, hun har grædt indvendigt for os. Og nu, hvor hun beder os om at hente en ske, så siger vi, det er det værste, vi kan gøre imod vores forældre. Og må vi inshallah ikke være blandt de folk, der siger til vores forældre. Må vi inshallah være blandt de, at inden vores mor eller far overhovedet beder os om at gøre noget, så siger vi, salawat ibland befestin.